Mit navn er Hans Dam. Jeg er formand for FADK. Jeg vil gerne byde rigtig hjertelig velkommen. Vi mangler stadig nogle enkelte. Der ligger i hvert fald nogle tomme navneskilte derude nu, men de dukker nok op. Det er jo ikke Københavns bedste parkeringsmulighed her udenfor, fandt vi ud af. Så vi håber, de dukker op. Men jeg vil gerne byde velkommen i dag, hvor vi vil markere afslutningen på FAOS, The International Year of Soil. Og det bliver gjort i det meste af Europa. Og der bliver også en afskedsceremoni i Rom, og den prøver vi at linke op til, hvis ellers det hele det kører, når vi kommer så langt. Og det kan også godt være, at vi ikke kan linke op, så finder vi ud af at lave nogle spørgsmål eller gøre noget andet. Det ser vi til. Men der skal i hvert fald lyde en stor velkomst til jer, der er mødt op, der sammen med FADK vil fejre dagen i dag. Og der skal lyde en tak til politikerne. Vi har inviteret tre ministre, og vi har inviteret alle de fagudvalg, der hører til de ministre. Men ingen er mødt. De har nok travlt i dag, enten med at slikke sårene, eller med at få armene ned over hovedet, fra hovedet af. Desværre. Men en stor velkomst til indlederne skal der lyde fra mig. Vi glæder os virkelig meget til at høre, hvad I har at fortælle om jordens tilstand og hvad der er i jorden. Og et sidste punkt, jeg havde her også, det var en velkomst til pressen, for dem har vi også budt talstærkt ind. Så vidt jeg ved, så er der ikke nogen pressefolk til stede. Jo, undskyld. Det er jo godt. Det er vi glade for. Fornemt. Ja. Hvad er FADK? Er der måske nogen? Jeg tænkte, hvis det var politikere, så var vi jo nok nødt til at forklare, hvad FADK var, men det ved I jo nok langt hen ad vejen. Vi blev stiftet i 1999. Af nogle landmænd, og vi lavede en forening og en formålsparagraf, hvor der lød, foreningens formål er at fremme anvendelsen af reduceret jordbehandling i Danmark. Herunder at støtte og fremme forskning, udviklings- og rådgivningsaktiviteter inden for reduceret jordbehandling. At udvikle og udbrede jordbearbejdningsmetoder, der kan forbedre afgrødeproduktionen, landmandens økonomi samt beskytte miljøet. Dags dato er vi 471 medlemmer, og langt hovedparten af dem er landmænd i Danmark. Nogle enkelte landmænd i Sverige og Tyskland, og så er der nogle firmaer medlemskaber på os. Og det er støt stigende år for år. Det kan man jo ikke sige, om vores lokale landboforeningers medlemstal er. Så det er vi stolte af. Når man så er medlem, så får man FADK-bladet. Man får nogle nyhedsmail. Og så har man mulighed for at handle i vores FADK-shop med efterafgrøder, hvor vi sælger mange forskellige ting og mange ting, der kan forbedre vores jord, vores marker. FAO. Hvad er FAO? Jeg måtte indrømme, jeg måtte lige ind og slå det op for lige at være helt sikker. Det er en underorganisation af FN. Og det er en fødevare-landbrugsorganisation, som blev stiftet i 1945. Og det var dengang, man havde sult. Så den er jo stiftet for, at der kan produceres noget jord, nogle afgrøder på vores jord. FAO har lavet 6 punkter, som de beskriver grunden til, hvorfor de holder jordens år i år. Jorden er basis for en sund produktion. Jorden er en væsentlig faktor for en stor, sikker produktion af fødevarer og biomasse til forskellige formål. Jorden er vært for biodiversitet, i det jorden rummer en fjerdedel af verdens totale biodiversiteter. Jorden er en nøglefaktor i kampen mod og tilpasning til den globale opvarmning på grund af jordens vigtige rolle i kulstofkredsløbet. Jorden er basis for opbevaring og filtrering af vand. En sund jord er derfor vigtig både ved for meget og for lidt nedbør. Og så er jorden ikke en fornybar ressource, hvis beskyttelse er essentiel for fødevareforsyningen og en bæredygtig fremtid. Og som landmand, som jeg er, og har været kørt reduceret i 15-16 år, så kan jeg skrive under på, at når vi har gjort det, så
oplever vi noget med jorden, som falder ind under disse punkter i hvert fald. Det er jeg helt sikker på, og det tror jeg også mange af jer, der praktiserer landbrug, oplever. Med disse få ord, så synes jeg, at vi skal gå videre i programmet. Og den næste indleder, vi har her, det er Søren Ildsø, det er vores næstformand.